så også hjælpe til gøre det. Man kan også ikke sige, hvis vi får til at jagte ind over målet. Det er jo sådan en målstreg, mand. Den skal også være. Du står helt derinde. Ja, hvad vi skal gøre? Og se det, I skal have kage. M&M har jo fødselsdag. Jamen, det kan være det, du mener. Ja. Nikolaj, han filmer, og så skriver du den vej. Godt gået. Yes, Det duer også. Det var også sådan. Ja. Emma, jeg klager, jeg får meget lidt. Der er nogen, der har stjålet min stol. Ja, er det dig? Ja, det er ikke mig. Nico! Nej, jeg bliver strækket. Skål med det. Jeg tør ikke, om du strækker mig. Ellers har jeg ikke noget tid. Emma, jeg klager. Jeg kan ikke mere. Jeg er bange for dig. Nej, prøv lige at Må man tjekke folk? Ja. Derudover.